når man selv ved, hvor meget man får ud af at have et rum, hvor man kan snakke faglighed, jamen så vil man også gerne gøre det for de andre, fordi man ved, at det styrker hele huset. Det er også rigtig vigtigt, at man er trygge og har tillid til hinanden, så man tør åbne op og tør komme med det, man måske er rigtig meget i tvivl om. Inden man får set sig om så, og har sagt, nej, det må du ikke, og så tænker man, hvorfor må det barn ikke det? Jo mere vi kan gøre til genstand for faglig refleksion, desto mere professionelt kan vi agere. Det er en ambition om at prøve at give stemme til noget af det, den viden, som er helt central for, hvordan pædagoger træffer valg, og også vise, hvad det er for nogle retninger, der kan være i den viden, kunne man sige. Hvad er god pædagogik? Det har Line Toksvær, lektor på VIA University College, undersøgt i forskningsprojektet Viden om god pædagogik i spil. Hun har analyseret mere end 200 fortællinger om praksis og fundet frem til det pædagogiske kompas, som pædagogerne styrer efter i hverdagen. Sammen med tre pædagoger i dagtilbud og en områdeleder diskuterer hun styrken i fortællinger ved at tage udgangspunkt i pædagogernes egne refleksioner i udviklingen af det pædagogiske arbejde. Projektet er blevet til med en interesse for den viden, pædagoger har og bringer i spil, når de træffer valg i deres hverdagsliv i daginstitutionen. Og det kom meget hurtigt til at handle om god pædagogik. Fordi man kan næsten ikke få pædagoger til at fortælle om, hvordan de handler, og hvad det er for nogle valg, de træffer, uden at man også kommer på sporet af deres kriterier for god pædagogik. Så det er et projekt, der handler om pædagogers viden om god pædagogik. Og så handler det om, hvordan vi arbejder med at få den viden frem ved at arbejde med fortællinger. Så det er også et projekt, der handler om, hvordan man kan bruge fortællinger til at arbejde med at opdyrke og kultivere sin pædagogiske praksis. Vi har med et daginstitutionsfelt at gøre, hvor der igennem rigtig mange år har været en stærk interesse for politisk og styringsmæssigt at få blik for, hvordan kan man arbejde med at kvalificere pædagogisk praksis. Og svaret på det er som regel at gribe til koncepter, eller til forskningsviden, eller metoder, tilgange, som regel er nogen, der er lavet eller skabt et stykke fra det pædagogiske felt. Og det kan simpelthen godt have sin berettigelse, og kan bidrage med noget systematik og nogle kvalificering af praksis, men jeg synes, man kommer til at overse den viden, som pædagoger har og bringer i spil, når de handler hver eneste dag. Altså man kan sige sådan, hver dag bliver der truffet pædagogiske valg, så det betyder også, at der er en masse viden i det pædagogiske felt selv. Og den var vi optaget af at komme på sporet af, fordi vi tænkte, at hvis man skal forstå, hvordan man kan arbejde med at udvikle den pædagogiske praksis, så er det rigtig vigtigt at tage udgangspunkt i, hvad er det i grunden pædagoger allerede ved at gøre og finder betydningsfuldt. Vi lavede projektet i tæt samarbejde faktisk med 5 institutioner, 5 meget forskellige institutioner, som bidrog på den måde, at vi var ude og besøge dem og lavede det, vi kalder fortællerum, sammen med, ofte sammen med lederne og i hvert fald sammen med en håndfuld pædagoger, hvor vi mødtes hver 14. dag, sådan cirka en times tid eller sådan noget, og udvekslede fortællinger der om praksis. Og så lagde vi meget vægt på at undersøge fortællingerne sammen. Fordi det, vi var optaget af, det var, hvad er det egentlig, pædagogerne ved? Altså, hvad er det, der får dem til at træffe de valg, de gør, når de handler? Vi arbejdede med det på lidt forskellige måder. I en af de institutioner, vi arbejdede med, der var der en leder, som var rigtig færm til at gå forrest. Altså, vi havde været der faktisk 2-3 gange, tror jeg, uden at der var nogen pædagoger, der rigtig havde en fortælling med, som de lagde på bordet. Men så kunne de fortælle mundtligt, og så kunne vi skrive ned. Så det var en version. Og når vi havde gjort det nogle gange, så fik de indtryk af, hvad det egentlig var, der skulle til. Og så blev det faktisk ikke så farligt. Så begyndte de selv at skrive ned. Den her leder, han skrev på bagsiden af et stykke toiletpapir, mens han var på toilettet og hang det op med tape på væggen. Men tog også selv fortællinger med til vores fortællerum. Og det handlede meget om, synes jeg, at få det afmystificeret. Og så kan der være sådan nogle små tricks også, som kan være at sige, i går på gangen skete der det, at eller i går, da jeg kom ud på legepladsen, så jeg, at altså, så man kan tage udgangspunkt i noget, man faktisk lige har oplevet. Og det, man opdager, når man begynder at fortælle, det er, at det er altså, selv situationer, hvor man tænker, at der er nok ikke noget i det, så er der det faktisk, når man begynder at tale om det og undersøge det sammen. Som en af pædagogerne sagde, at det bliver pludselig meget tydeligt for os, hvad det i grunden er, der er betydningsfuldt. Altså, hvad er det, der er vigtigt? Hvad er det, der er væsentligt, at vi prioriterer, når man træffer valg?
Og det er jo faktisk, det er faktisk også en vidensform. Altså i den pædagogiske filosofi, så kalder man sådan noget praktisk viden, eller man kan kalde det pædagogisk takt, som er en viden, som er rigtig god at have, fordi den sætter os i stand til at handle i situationer, hvor man ellers ikke lige kan vide, hvad der er det rigtige at gøre, eller hvor der er mange svar. Og det, man kan sige, det er, at man får sådan opbygget og også udvidet sit handlerepertoire. Og det er jo faktisk en rigtig vigtig ting at få, sådan at man i udgangspunkt i, hvordan man har handlet, bliver klogere, altså bliver praktisk klogere på, hvordan man handler en anden gang. Hvorfor valgte I fortællingen som redskab? Noget af det, fortællinger kan, det er, at de kan bringe os helt tæt på en medias ræs, altså midt i rodet og myldret og hvad hedder det, balladen i hverdagslivet. Og de er rigtig gode til at fange den kompleksitet, som pædagoger oplever, når de skal træffe valg. Når de står midt i garderoben, og der er to børn, der faktisk har brug for hjælp på samme tid, men man skal lige på et splitsekund bestemme sig for, hvad gør man, hvem hjælper man, hvorfor. Hvornår holder man sig tilbage, hvornår holder man sig ikke tilbage. Alle de der situationer fanges rigtig godt af fortællinger. Fordi de kan indeholde modsætninger, og de kan indeholde ambivalenser, og de indeholder følelser og stemninger, og fordi de har fortællingen og prosaens form, kunne man sige. Og så er der også det skønne ved fortællinger, opdagede vi, at alle fortællinger har et plot. Ja. Og det er jo interessant at prøve at finde ud af, hvad er i grunden et pædagogisk plot? Altså, hvornår handler de om pædagogik? Mm. Og det der skete, det var, at da vi lagde de her, vi fik faktisk i alt 200 fortællinger, eller noget deromkring, og da vi begyndte at kigge på tværs, så det ud som om, at der faktisk var et mønster i det. Altså, der dukkede noget op over tid og over forskellige institutioner med forskellige kulturer. Så var det det samme tema, der gik igennem i historierne. Og det var et tema, som vi endte med at kalde det pædagogiske kompas. Ja. Og det pædagogiske kompas er et lidt specielt kompas på den måde, at hvor de fleste kompas har én pol, de orienterer sig efter, så har det pædagogiske kompas, som pædagogerne fortæller os om, faktisk to. Og det er ikke sådan, at pædagogerne skal vælge mellem det ene eller det andet. Det er faktisk sådan, at de bestræber sig på at prøve at balancere dem. Og hvordan de balancerer dem, det kommer an på situationen. Det kommer an på barnet. Og de to poler, det er på den ene side et hensyn til det enkelte barn. Det enkelte barns helt unikke måde at være i verden på. Og også det enkelte barns små unikke udfordringer. Og på den anden side forpligtelsen på et fællesskab, som man skal blive en del af, og som er et fællesskab, der også kan kunne rumme det unikke væsen. Og den balance, hvis man kigger på vores fortællinger, så handler de faktisk alle sammen om det, altså om at finde den balance. Nogle institutioner, der havde man en praksis for i forvejen, og der var en institution med to stuer. De holdt på skift stuemøde hver fredag, og der kunne vi lægge vores fortællerum ind i den sammenhæng. Andre steder, der måtte vi skabe det mere fra bunden af. Altså, der var der faktisk ikke nødvendigvis sådan et mødested, hvor man som personalegruppe kunne udveksle og tale om sin pædagogik. Så der gjorde vi det, at vi fandt ud af sammen med institutionen, hvornår det kunne være. Et sted var det hver anden tirsdag, lige når børnene var kommet på legepladsen. Så havde det bare betydning for, hvem der holdt pause, hvornår. Et andet sted, der var det i slutningen af dagen. Hver anden torsdag. Det var der sådan lidt forskellige praksis på. Men erfaringen var, at det skal skabes, det der rum. Der er ikke meget tid i institutionerne, så det skal virkelig prioriteres og skabes, hvis man vil arbejde med det. I min institution, der har vi netop den her en gang om ugen, der har vi møder, stuemøde, hvor vi har mulighed for netop at tage nogle snakke, lave nogle fortællinger. Og vi har ikke tidligere haft helt fokus på, hvordan er det, vi sådan systematisk laver fortællinger. Men jeg kan se nu, at når jeg også kommer mere ind og har læst nogle af de ting her om det her projekt, jamen så kan jeg se, at det er faktisk noget, som jeg vil kunne se, vi kunne bringe i spil i vores hverdag. Det kræver, at man skaber tid og rum til at give medarbejderne mulighed for at både få formuleret de her fortællinger, men også give dem rum til at sidde og reflektere over dem med hinanden. Jeg tror, der er sådan en pædagogisk selvforståelse, som i virkeligheden nogle gange kommer til at stå lidt i vejen. Og det handler om, at når vi går for børnene, så er der nogle kollegaer, der skal løbe stærkere, og er tiden så givet bedst ud. Men vi skal huske, at når vi bruger måske en time væk fra børnene, så har det faktisk positiv betydning for hundredvis af timer i samspil og samvær med børnene efterfølgende.
Hvad med det pædagogiske kompas i din dagligdag? Jamen, jeg vil sige, det er jo det, man navigerer rundt i hele dagen, fordi hvert barn er unikt. Det vil sige, at der er jo ting, som vi kan gøre med et barn, som vi ikke kan gøre med det andet barn. Hvilke krav stiller jeg til det enkelte barn? Hvordan indgår det i fællesskabet? Fordi der er mange måder, at man kan få inddraget barnet i fællesskabet. Vi har et barn på stuen, som altid vil ligge og lege med en pus på gulvet. Og det er hele tiden, og det er, når der er forældre, der kommer ind, og det er, når børnene leger rundt omkring ham. I de tilfælde, hvor vi så har noget kreativ aktivitet oppe på bordet, så har vi snakket om, at selvfølgelig skal han med derop. Han skal med og være med i fællesskabet. Vi har taget ham med derop, og der har været konflikter, for han vægter op. Enkelte gange er det lykkedes at få ham med i kortere tid, men som hovedpunkt, så kan han ikke være med. Vi har snakket om, hvad vi skal gøre, og vi har så fået en udefra til at komme og hjælpe os. Og hun kom så med det råd, at vi skulle simpelthen bare lade ham ligge, fordi det var det, der var bedst for ham i den situation. Og så blev det lige pludselig legitimt, at han fik lov til at ligge der. Så det fik han lov til, og han fik meget bedre dage. Der var ikke nogen konflikter, og de gange, hvor han så gerne ville med op, så kom han selvfølgelig med op, men det var legitimt, han lå der og larmede den bus. Det var svært, vil jeg sige, fordi for mig så skulle han selvfølgelig med op i fællesskabet. Det vi oplevede kunne ske for eksempel i sådan en historie som den der, det ville være, at der ville være en kollega, der sikkert ville begynde at spørge til, hvad er egentlig på færre for ham, der ligger der med bussen? Altså, hvad er det, han vil? Hvordan skal vi forstå, hvad det er, han vil? Hvad er det egentlig for nogle forestillinger, vi har om, hvad fællesskabet er? Det der fællesskab, vi gerne vil have, og som skal forpligte, kunne vi tænke det på flere måder? Kunne vi tænke det på andre måder? Kunne vi tænke det som en dynamisk størrelse, der også kan bevæge sig efter, hvad det er for nogle børn? Og det, der sker, når man arbejder på den måde, det er, at man begynder at udforske, hvad der er på spil. Og man har jo brug for i sin praksis at handle, og man har brug for at tænke hurtigt. Og derfor er der ikke nødvendigvis altid i situationen tid til, at man tænker sig rigtig godt om. Og det er heller ikke altid, at man i situationen kan træffe de rigtige valg. Men det, der sker, når man samtaler om de valg, der er truffet, det er, at man kan lære af dem, man træffer, men også af dem, som man ikke var i stand til at træffe i den situation. Fordi man simpelthen ikke fik øje på, at det var en mulighed. Og når man gør det, så deler man også ansvar. Så bliver det pludselig ikke så svært at stå alene med konflikten med sådan en dreng der, fordi man har delt den med hinanden, og man kan komme til at arbejde sammen som et fællesskab. Jeg har en situation, hvor vi har nogle voksenstol på hjul, som de kører med, og når der er mange børn, så skal de ikke køre med dem. Men så i dag så oplevede der en dreng og to børn på stuen for resten ud at sove. Så kørte han på den der stol, og han havde det bare så sjovt, og jeg skulle lige til at sige, nej, det må du ikke. Og bare tænke, jamen, hvad kan der ske? Altså, han kører, og han griner, og har det bare super fedt. Jeg tror bare, at man skal lige tænke over, inden man siger, ja, nej, nogle gange er man for hurtigt til at sige, nej, det må du ikke. Mm. Og det er den der erfaring med i går eller i forgårs, der skulle vi ikke gøre det her. Kompasset er lige præcis blevet til gennem sådan nogle fortællinger som dem der. Og det, der jo er på færre, det er jo sådan en enorm omsorg og omtanke for det enkelte lille barn. Og det barns helt unikke måde at være i verden på, føle sig tryg, føle sig utryg. Men også om, hvordan man kan bøje og bevæge fællesskabet et sted hen, så det kan favne det der lille menneske og dets utryghed. Pædagoger er jo optaget af udvikling. De er optaget af at udvikle børn. Men de er også optaget af at møde dem, som de er. Og den der dobbelthed, det er den, der er afspejlet i kompasset. Og jeg synes, noget af det, der er vældig interessant, når man kigger på alle de der fortællinger, så er det ret slående, at ja, det er fortællinger, der handler om læring, men det er først og fremmest fortællinger, der handler om væring. Altså simpelthen om, hvordan pædagoger støtter børn i at være i verden, i sig selv og i den verden, de er en del af. Hvis man gerne vil i gang med fortællingerne ude i en institution, hvad vil dine råd så være umiddelbart? Så vil mit første råd være, at man sørger for, at der bliver taget ledelsesmæssigt ansvar for, at der bliver skabt et rum, hvor man kan og tør og vil fortælle. Fordi det er klart, at man er nødt til at skabe et rum, hvor man også godt tør fortælle om situationer, hvor man faktisk er rigtig meget i tvivl om det, man fik valgt der, var et godt valg. Og så vil mit andet råd være at sige, at intet er for stort og intet er for småt. Altså, selv den mindste lille bitte situation, som mens man var i den, tænker man, der er ikke noget i det. Der er faktisk rigtig meget i det. Fordi noget af det her projekt også har bekræftet os i, kan man sige, det er, at ja, der er godt nok en retning, når pædagoger handler, men den retning kan og skal diskuteres hele tiden. Det er egentlig en måde at arbejde med pædagogik på, hvor man dyrker tvivlen. Kan I se, det fungerer i en hverdag hos jer?
Så vi snakker om, at vi skal være bedre til det i hvert fald. Ikke? Og det, vi er svært ved lige at se, hvordan vi skal kunne gøre det, men det... Der er ingen tvivl om, at det, altså, det er en god idé, når man har de der små fortællinger. Det kan også være en fortælling, der var rigtig god, så man kan give videre til sine kollegaer, og så måske er dem, der siger nej, men hvor man så kan sige, prøv lige at se, hvad der er, der sker, inden du, du ligesom siger nej. Men det er svært at finde tid i en, en lidt presset dagligdag. Vi har faktisk ændret på vores mødestruktur og forsøgt at lave en anden ramme om personalemøderne, for netop at få det her faglige rum for medarbejderne. Hvis vi ikke har det rum, så har vi ikke mulighed for at diskutere den her faglighed. Men det kræver noget struktur, og der har vi også stor ledelsesopbakning til at få gjort det her, men det kræver lige så meget, at kollegaerne står bag, fordi at det er der, hvor man kan se, hvis man ikke kan se, at man får noget ud af det, når man selv får tiden, så er det sværere måske at sige, hvorfor skal de nu gå ind og bruge den tid nu? Pædagogprofessionen er ligesom rigtig mange andre professioner, sådan en profession, som er underlagt nogle krav og nogle forventninger om at professionalisere sig. Så lige nu er det meget moderne at sige, at pædagoger ikke må arbejde på basis af synsninger. Og med synsninger, så tænker man sådan lidt nedvurderende på, hvad mavefornemmelsen lige er. Men vi lægger egentlig op til med det her projekt at sige, at man er nødt til at handle på synsninger. Men de synsninger skal lige præcis ikke være individuelle eller pædagogens egne private. De er nogen, man er nødt til at dele og opdyrke som et fagligt fællesskab. Og der er det at diskutere værdier med udgangspunkt i konkrete handlinger helt uomgængeligt, som jeg ser det for, at man kan arbejde med kvalitet i dagtilbud. Vi har pædagoger til at skrive med i vores forskningsrapport. Og det der slog, var en stolthed over sin egen faglighed og sin egen praksis. Og også en optagethed af, at høj, den kan diskuteres. Men det at tage alvorligt, at den kan det og skal det, var for alle institutioner en klar oplevelse af, at nu sker der noget med os. Altså, en af lederne beskrev det sådan, at det er som om, vi sådan hugger stierne, mens vi går. Altså, det bliver tydeligt for os, hvilke valg, der er gode valg at træffe, og hvilke veje, vi kan gå, og hvad det egentlig er for nogle virkemidler, vi har som personalegruppe. Både som enkelte individer, men også som sådan en samlet ensemble, kunne man sige.